Hej og velkommen hos iCube. Mit navn er Claus, og jeg er administrerende direktør fra iCube, som ligger nede i Tyskland. Og vores hjemmeside den er www.tvisen, som der står her, .com/de eller /en. Og det dims, du ser her, det er faktisk noget meget ny og spændende. Det er en DVB-C, altså digital kabeltuner, plus en DVB-T, digital terrestrisk TV-tuner. Så der er to tuner inde i det der lille dims, som bare kommer ind i en almindelig stikkontakt. Og så tilslutter du, som jeg har gjort her, din digital kabel-TV, OLED-dåsen. Og Nano HD Hybrid, den har et egen Wi-Fi-chip, som den opbygger et egen netværk. Men den kan også integreres i dit hjemmenetværk. Og så har vi her en iPad Air, som du kan se. Nu er der forbindelse mellem de to. Den kommer op som iPlug. Og så går vi herind og starter appen, som er gratis og ligger på Apple App Store eller også på Google Play for Android. Og her har du det er 3 i HD. Du kan selvfølgelig også lave det på fuldskærm. Og så går vi lige her og finder noget andet. Så tager vi DR2. Og det er kanonbildekvalitet. Vi kan også tage TV2 HD. Skal vi lige se. Vi jagter succes, had og kærlighed. Og kan lave det på fuldskærm. Så det kører udmærket og en rigtig kanon bildekvalitet. Hos Fri Bike Shop er de godt i gang med at sprede cykelglæde. Du har en integreret EPG. Fri Bike Shop, vores cykelunivers, Så den viser. Få mere medvind på cykelstien med denne elcykel. Indeholden er det en udsendelse, som der kommer, eller som du ser lige nu. Find din lokale forhandler på. Du har mulighed for at optage video, som du ikke kan gøre med dine streaming apps, som der findes en del af. For det første er bildekvalitet her meget, meget bedre. Du kan optage, du har en EPG, og du har ikke brug for internet. Så du skal slet ikke have internet, og du bruger ikke din båndbredde, og du får ikke nogen pixler og alle de mærkelige ting der, som du har med nogle af de der streaming apps. En eventyrlig oplevelse i H.C. Andersens Odense. Nano HD Hybrid, det kommer til at koste 800 kroner, inklusive moms. Og som sagt, du kan integrere det i din egen netværk. Det er faktisk meget nemt. Skal vi lige her ind i indstillinger, og så kan du se noget, der hedder egen netværkmodus. Men appen selvfølgelig findes også på dansk, og så står der hjemmenetværk. Og så går du derind, og så vælger du dit hjemmenetværk, og så indtaster du koden, og så kører den der Nano HD Hybrid over dit hjemmenetværk. Og du kan se alt steder, hvor så langt din hjemmenetværk rækker, kan du se altså fjernsyn, live TV i kanonkvalitet. Og den kører på alle Android og Apple tablets eller smartphones. For at se HD-kanaler, så skal det altså være iPad Air eller iPhone 5S, eller de nyeste Sony Xperia Z2-serie, eller Galaxy Tab10-serien, eller Galaxy S5, eller den nye iPhone 6, som kommer her om nogle få uger. Nu skal vi lige se. Så åbner vi lige døren her. Kom ind i drømmeland og prøv selv. Lige nu holder vi udsendt. Og så får vi stikke her. Alle madrasser fra Tempur. Tilbuddet gælder kun i en begrænset periode. Finansier din seng helt uden renter og gebyr. Nu er vi udenfor. Så nu er vi godt omkring 10-12 meter væk fra selve produktet, eller fra Nano HD. Og så kan du se, at det virker stadigvæk i kanon vilde kvalitet. Og det er sådan en fordel, hvis du kun har et tv-sæt derhjemme, så kan du bruge her som second screen. Du kan også bruge det i forbindelse med Apple TV og smide op på en stor skærm. Der er med mange på broen i dag. Ja, fordi man kan få brobis for 0 kroner. Gratis? Fedt. Nej, ikke gratis. 0 kroner. Hvis det koster 0 kroner, så er det vel også gratis. Så
Hvis du har nogle spørgsmål eller skal købe produktet, så gå på www.tivisen.com/en eller tivisen.com/de, og det er Tivisen, det er TIVIZEN.com/de eller -en.